komme nok. Ja, fint. Når nu jeg kun har en dag at leve i. En dag? What the fuck? Din V-box er sådan noget på din Fortnite-account. Hvad er koden? Hvad er koden? 3. Hold nu kæft, morfar. Jeg har ikke mere. Nej. S. Fuck, du er fattig, seriøst. Hvad sagde du? QR? Hold nu kæft. Vil du godt ligge med min Skriv det ned senere. Vil du ligge med min side? Vil du ligge med min side? På det ubehagelige lort. Stel ikke. Nej, hvor er det dejligt. Et stort kram og en god seng. Kan du ikke sige til min familie, jeg elsker dem? Hold nu kæft, morfar. Tag lidt hurtigere. Jeg har ikke helt fucking dagen. Og så sige til min lille søster. Hun er lidt Din lille søster kan rende mig. Hun er sygt irriterende. Ja, det har hun faktisk. Sig til min mor, jeg elsker hende. Ja, jeg ser, hvis jeg får tid. Tak fordi du gad komme her med sidste time. Du har ikke skrevet din Fortnite-kode ned. Seriøst. Hvad fanden skal jeg gøre med dig? Var det kun der, hvor du kom? Jeg skal have dine skins. Hvad fanden? Tænk med alt det der progress. Ej, hvor dum. Nå. Er I klar til at sige farvel til jeres ven? Ja. Hører du mig? Jeg er i gang med at spille. Og han er ikke min ven. Han betaler mig. 1%? What the fuck? Har vi en oplader? Har vi en oplader? Nej, du skal ikke have den der! For fanden! Der er sikkert masser af jord. Okay, vent lige her, jeg har det her idé. Ligesom at blive testet. Kan du have din arm lidt mere? Killer chick, Chanda Paul. Some give it to, some give it to, some give it to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, Chanda Paul say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. See the girl them broke out on the floor. From you don't wanna work this performer. From you don't want a man where can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, nah. Eat no yam, no steamed fish, nah, no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you.